Hej sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på David Jæger-kanalen. I dag så er vi altså Emil med igen. Hej Emil. Hej David. Har du det godt, Emil? Ja, så nogenlunde. Det var godt at høre, Emil. Grunden til, at jeg siger nogenlunde, David, det er, fordi det, vi skal lave i dag, det er jeg ikke vild med. Nej, det er jeg faktisk heller ikke egentlig. Det er faktisk, det er sådan værre end de der, hvad vil du helst videoer. Hvorfor laver vi den så? Jamen, det var fordi, jeg tænkte, vi skal lave det vildeste. Og den her gang må man ikke sige nej. Så lykkehjulet bestemmer simpelthen bare vores straf, og der er ingen valgmuligheder. Vi har et lykkehjul, der står en masse sedler på. Som I ikke kan læse, men det som kan I ikke. Ja, det står ligesom, at det er skrevet med kuglepen. Men i hvert fald, så lykkehjul bestemmer altså de straffe, som vi skal tage. Der er nogle ret slemme straffe på det her lykkehjul her. Hvis den lander på en straf, så skal man tage den. Ja, man skal tage den. Altså, der er ingen valgmuligheder. Det er bare sådan, det er. Og det gør også, der er nogle free passes. Der er, jeg kan ikke huske, hvor mange der er. 4-5 stykker. Så hvis man lander på det, så er man bare heldig. På det her lykkehjul er der altså også en virkelig, virkelig slem straf. Og du ved godt, hvad den slemmeste er. Ja, og det gider jeg ikke. Den slemmeste, det er vand i hovedet. Man skal hoppe i havnen. Ja, den slemmeste. Der er altså en straf, der hedder, at man skal hoppe i havnen. Men inden vi lige starter, så vil jeg altså lige sige, at vi prøver sindssygt meget at ramme 100.000 abonnenter på kanalen i 2022. Hvis I gerne vil have, at jeg skal fortsætte med de her videoer på David Jæger-kanalen, så skynd jer ned og subscribe for guds skyld. Lad os lige prøve at se, hvor mange subscribers vi kan få på den her dag, den her video bliver uploadet. Men skal vi spinde første gang? Skal vi slå sten, saks, papir om, hvem der spinder først? Ja, vand. Okay, så vil du gerne spinde først? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan ikke se det. Det er free pass! Hvad? Nej! Okay, bare lige sådan, så I kan se, at vi ikke lyver. Der står free pass der. Åh, mand. Nå, Emil, det er jo sådan set blevet min tur nu. Yeah. Så skal vi se, hvad jeg får? Yeah. Ej, jeg håber altså på en free pass også. Men yep. Det er også nederen, hvis vi begge to bruger free passes sådan i starten. Jeg håber, du hopper i havnen. Ej, det håber jeg ikke. Men lad os prøve at se. Er vi klar? 3, 2, 1. Go! Brug subscribe til kanal for en billig blomst. Okay, til jer, der ikke ved det. Geek ligger lige ved siden af billig blomst, som har en super travl parkeringsplads. Ja, så jeg skal råbe subscribe til Judex eller Dadier. Men det skal jeg altså råbe ind på billig blomst parkeringsplads. Der er bare virkelig mange mennesker jo. Ej. Emil, hvad har du lige glemt? Jeg har glemt at trykke optag. Ja, så jeg har allerede råbt det, men... Men du skal gøre det igen for videoen, ikke? Det er jo pinligt det her. Jeg har jo lige råbt det, Emil. Ja, prøv lige at overveje det. Er du klar? Ja. Subscribe til David Jæger! Ej, nej, puha, Emil. Jeg fik faktisk helt ondt i halsen af det der. Ej, puha. Jeg havde også noget der, Emil. Nu er det altså op i studiet igen. Ja, så er vi tilbage. Det var sjovt. Det var ikke særlig sjovt. Jeg håber, du får noget virkelig stramt. Det håber jeg ikke. Okay. Hvad skal du? Hvad skal du? Hvad skal du? Free pass! Det er en free pass igen! Du har jo ikke lavet noget, jo. Ej! Ej, det er nederen. Nå, så er det mig, der skal spinne. Er du klar? 3, 2, 1. Hvad får jeg? Hvad er det? Hvad står der? Free pass! Nej! Ja! Nej! Det er altså ikke godt, vi tager alle vores free passes lige nu. Det er rigtig skidt. Ja. Anna, men nu er jeg nervøs. Ja, det kan jeg godt forstå. Nej, altså, der er lav chance for, at du får en free pass nu. Køb en ting i Geeked! Den fik jeg også sidst. Ja, det gjorde du. Den må I få kunder på. Ja, det er ikke engang løgn. Lad os hoppe ned til disken. Så Emil, hvad skulle det være? Noget slik. Slik. Og jeg tænker sådan lidt... Ja, du har prøvet det før, jo. Det er en elektronikforretning, og så sælger I sådan noget her. Men altså, det vil jeg gerne sige, det er heldigt for mig. Ja. Sådan en der. 15 kroner. Skal det være med kort? Den var klar der. Værsgo. Så. Så har jeg lige fået sådan en her. Det er perfekt, jo. Vil du have kvittering med? Ja. Nej tak, den beholder du bare. Det er i orden. Det er jeg faktisk... Vi hopper op i studiet igen. Alright, jamen det er blevet min tur. Vi kommer op i studiet igen. Nå, lad os prøve at se. Åh, please, det lander godt. Please. Næste straf skal gøres af begge. Nej, nice, jeg skal også gøre din straf. Yes. Okay, nu bliver det spændende, hvad vi begge to skal gøre simpelthen. Køb en ting i gi. Men den har vi ikke fjernet. Men så kører den jo videre til den næste. Det vil så sige... Vand i hovedet. Vand i hovedet. Nej, så skal vi begge to gøre det. Nej! Okay, vi skal begge to have vand i hovedet. Lad os få vand i hovedet. Okay, vi hopper udenfor. Vi har en kop vand hver. Med noget water i. Vi hælder i hovedet på hinanden på samme tid. Er du klar? Ej, det er også koldt. Hvorfor tør jeg koldt vand? Ej, det er koldt jo. Ej, hvorfor er det så nøjende? Det er bare vand. Men det er sådan, det er koldt vand, og det er koldt udenfor. 3, 2, 1. Missede jeg dig? Ja. Ej, jeg missede dig. Det var fordi, jeg lukkede mine øjne, fordi jeg ikke havde vand i hovedet, og så missede jeg bare. Ej, skal vi prøve igen? Ja. Okay, vi henter lige noget mere vand. Vi prøver lige igen. Er du klar, Emil? Nej, men du gør det bare. Det var bedre, men du fik det ikke i hovedet. Jeg henter lige noget mere. Ej, vi hopper op i studiet igen. Så er vi tilbage, Emil. Hvordan synes du, det gik? Meget godt. Ja. Eller noget. Men det er blevet min tur til at spinde, fordi at vi tog en fælles en. Er du klar? Ja. Okay. 3, 2, 1.
Det vil sige videre den her vej. Free pass. Åh, ja. Nej. Det er bare i orden. Det er den sidste free pass, det der. Perfekt, mand. Jeg fik den sidste. Oh, Emil, vi nærmer os. Altså, vi har ikke fået den der med hoppe i havnen endnu. Men den kommer jo. Ja, altså, en af os skal hoppe i havnen. Okay. Og der er ikke noget at gøre. Min spinner. Få en losing. Du skal have en losing, Emil. Jeg er venstrehåndet teknisk set, så der kan jeg slå hårdest. Men vil du have den med højre? Ja, ja, højre. Jeg prøver. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1. Det var faktisk ikke slemt. Nej, det var ikke så slemt igen. Det var sådan meget standard, var det ikke? Vil du gerne give mig en mere? Jeg synes, det er fedt. Nej. Er du sikker? Det var lidt hårdere. Det var god. Det var lidt hårdere. Nå, Emil har fået 2 losinger nu. Jeg ved ikke hvorfor, men okay. Det er min tur nu. Ja, er du klar? Hvis jeg skal hoppe i havnen nu. Jeg skal ikke i havnen. Det skal jeg ikke. Det bliver dig, der får den. Og er vi klar? 3, 2, 1, go! Ikke havnen. Ikke havnen. Ikke havnen. Spand på hovedet i resten af videoen. Ej, den er ikke slem. Og den er faktisk ikke slem. Men det er sådan, man skal gøre, ikke? Man skal gå videre til den næste. Fordi man kan også tage den tætteste, og det er få et slag i maven. Ej, vi tager spanden, vi tager spanden. Jeg har den på, far. Det er en du kan anbefale den. Det er perfekt. Jamen, den skal på i resten af videoen. Det er perfekt, det her. Super. Jamen, så er det din tur, Emil. Okay, lad os se, hvad Emil får. Ja, det er jo hvilken vej så. Det var den her, var det ikke? Men næste straf skal gøres af begge, og den har vi allerede haft. Nå ja, det er rigtigt. Så det vil sige, Judex-lineal, rap over nallerne. Ja. Vi skal have fundet en Judex-lineal, og Emil han skal have et rap over nallerne. Jeg får bare alle de der slag. Ja, slag, hvis du også får slag i maven. Men altså, jeg synes, jeg har fået den værste. Emil, jeg har hentet en lineal. Ej, er det sådan en med rigtig strip i? Ja, jamen frem med fingrene, og så stræk det fingre. Vi gør sådan her. Er du klar, Emil? Ja. Ej, det var ikke engang slemt. Okay. Woo, ladies and gentlemen. Det gjorde mere ondt. Emil har fået sådan en swoop. Det var ikke så slemt. Nej. Det var ikke så slemt straf. Den er jeg faktisk glad for. Jeg synes, min spand den er værre. Men nu skal vi huske at fjerne den. Det glemmer vi altid. Nu skal jeg spinde. Og det er den vej, man spinner. Det er den vej, man går til den næste. Ja, så det vil sige, hvis jeg lander på den her vej, og den kommer den her vej fra, så skal man gå videre til den næste. Ja, yes. Så det er sådan, vi gør. Er du klar? 3, 2, 1, spin! 40 armbøjninger! Men i det mindste var det ikke slag i maven. Nej, jamen, det er sådan noget, der jamen, er tilbage. 40 armbøjninger skal jeg simpelthen tage nu. Er du klar, Emil? David, hvorfor er der et juletræ? Det er jo snart jul. Jamen, den stod der også i januar. Der har det også lige været jul. Nå, 40 armbøjninger. Jeg ved ikke engang, om jeg kan. Det tror jeg ikke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Okay. Jamen, det var 40 armbøjninger. Jeg klarede den. Det var faktisk hårdt. Vi skal videre til næste. Så lad os hoppe ind i studiet igen. Så er lige der. Ja, det snakker vi ikke om. Så er vi tilbage. Der er faktisk ikke så mange tilbage. Altså havnen, den skal snart komme. Den må faktisk gerne komme lige nu. Nej, det må den meget gerne. Det må den meget gerne. Lad os prøve at se. Du har spist en pose chips. Nej. Den gør jeg ikke. Det var den nemme jo. Emil, han har fundet en pose chips. Og du skal sådan set spise hele posen, før vi kan fortsætte. Nå. Hvad skal du senere i dag? Pak lageret ned på Geek. Jeg er faktisk i gang med en challenge lige nu jo. Nej, ikke med spanden, men den der... Men det ved folk ikke endnu. Så, jeg laver en 50 timers challenge. Ja, yeah, så venter vi jo bare på Emil. Det er virkelig også en lidt straf, du har fået. Ej, den er rigtig hård, den her. Er den det? By the way, hvis I altså ikke er abonneret endnu, og I stadigvæk ser med på den her video her, så giver det altså ikke nogen mening, at I ikke er abonneret. Skynd jer for guds skyld ned og tryk på abonner-knappen. Det vil være nice. Jeg er lidt misundelig. Så er vi klar igen, simpelthen. Og Emil, det er blevet min tur til at spinde. Ja, det er det nemlig. Jeg skal ikke have havnen. Okay, hvad får jeg? Løb en tur rundt om Geek. Jeg skal løbe en tur rundt om Geek. Men løb en tur rundt om Geek, det er faktisk ikke så slemt igen. Okay, altså, vi skal løbe en tur rundt om Geek. Vi starter her ved butikken. Og nu løber jeg simpelthen. Jeg stiger afsted med os. Ah, men altså, det er dumt det her. Og der er sindssygt mange biler. Altså, jeg løber med en spat på hovedet. Nej, det er dumt. Det er dumt. Jeg skal hele vejen om til porten her. Og hele vejen om. Åh, mand. Så er en her. Halløj.
Vi ses. Oh, hele vejen igennem lageret. Og så er vi simpelthen tilbage. Over ved hovedindgangen. Ved butikken. 3, 2, 1. Oh, det var en tur rundt om gigt. Oh, så er jeg tilbage. Det var en god løbetur. Du trækker vejret lidt tungt, synes jeg. Ja, var det hårdt? Ja, en lille smule. Nu er det din tur. Jeg håber virkelig, det er havnen nu. Havnen. Bund en cola. Det er bund en cola. Nej, hvordan kan havnen blive ved med at blive udskudt? Jeg fatter det ikke. Du gjorde det sidst. Jeg gjorde det, ja. Det er faktisk slemt, ja. De tre valgmuligheder, der er tilbage, det er hop i havnen, sige noget pænt om den anden, eller få et slag i maven. Nå ja, den er der stadig. Emil, du har hentet en cola. Så er du klar. Så er jeg klar. Skulle lige af med det der. Skål derude. Held og lykke, Emil. Åh, nej, nu skal du have en ny cola. Du skal bunde den. Okay, han er i gang nu. Han er i gang. Og det kommer til at virkelig brænde i halsen, alt det brus der. Det er sindssygt svært. Jeg har prøvet det før. Emil, du skal ikke holde pauser. Men man kan ikke. Nej, okay, du har tårer i øjnene. Ja, jeg har. Det er svært, lige tror. Prøv. Jeg er der, så jeg med, ikke? Kom så, Emil, jeg hæver på dig. Han holder lige pause. Okay, Emil, nu tæller jeg ned, og så bunder du resten. Er du klar? Men så skal I også like videoen. Ja. Hvis den her video får 3.000 likes, så bunder Emil 2 cola i næste video. Det er jo psykopatisk. Så er han i gang igen. Så, kom så, Emil. Kom så, Emil. Lå. Er den tom? Lidt mere. Kom så, Emil. Den er tom. Ja! Du gør det, Emil. Hvis du får slag i maven, Emil. Er vi klar til, at jeg skal spinde? Åh, please sig, jeg får en god en. 3, 2, 1. Kom så. Ja, sig noget pænt om den anden. Yes. Ej, Emil, du har flotte øjne. Sådan. Yes. Jamen, der er 2 valgmuligheder tilbage, og jeg har lige fået den bedste. Enten kan du få et slag i maven lige nu, eller så kan du hoppe i havnen. Og du har lige drukket en cola. Det er lige før, jeg hellere vil hoppe i havnen. Åh, det er sygt, det her. Jo. Det er sygt. En. Hvad ramte jeg? Det vil så sige helt... Hop i havnen! Ja! Du skal i havnen, Emil! Det skal jeg ikke. Jo! Og det vil faktisk sige, at mit sidste slag, det bliver, at jeg skal have et slag i maven. Så jeg skal have et slag i maven, du skal hoppe i havnen, så... Det bliver hårdt, gør. Men du skal i havnen. Det er meget koldt. Det er 16 grader udenfor, og det er havnen. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg ikke skal i havnen. Nå, men der er ikke noget for. Vi skal ned til havnen, og så skal vi have de 2 sidste straffe. Så lad os bare komme afsted. Velkommen til havnen. Kom og prøv aktiviteter. Emil skal ud og bade, og jeg har en spand på hovedet. Det kan næsten ikke blive bedre, det her jo. Men vi er kommet ned til havnen, og Emil han skal altså simpelthen ned og bade. Hvordan har du det lige nu, Emil? Rigtig, rigtig godt, David. Så Emil, er du klar? Vi har fundet dit spot. Der er vand her, der er en stige. Jeg har taget skoene af, det er ikke godt nok. Du kan bare skoene af. Skal du bare i vandet med tøj på? Nej. Okay. Jeg har håndklæde klar. Yes, der er håndklæde der. Den underbukser fløj væk lige før. Der gik også en forbi lige før, det var lidt akavet. Ja, sådan kan det gå jo. Ja. Jeg gider ikke. Du skal. Emil er klar. Emil er ikke ligefrem begejstret for det her, det kan jeg også godt forstå. Men... Nej, det er koldt. Er det mega koldt? Ja. Ej. Ej, nu er der muslinger og sådan noget. Okay, er du klar, David? Jeg er klar. Lad os få jo video. Emil. David, jeg besvimer. Er det koldt? Åh, det skal jeg gå stærkt. Skal du ikke have håndklæde? Ja, det er faktisk dejligt nok. Det var ikke slemt. Nej, det var det ikke. Hvad? Hvordan kan det ikke være? Emil, I igen. Jeg skubber dig. Men Emil, han har simpelthen hoppet i havnen, så nu mangler vi kun min. Og det er, at jeg skal have et slag i maven. Så er vi simpelthen tilbage igen, og Emil skal slå mig i maven. Emil, jeg er klar. Okay, det er faktisk fint det der. Jeg tror det er okay. I hvert fald så tusind tak fordi I har set med på den her video her. Hvis I er nye på den her kanal, så skynd jer for guds skyld ned og tryk på abonnerknappen. Det vil være mega mega fedt at have med. Der er selvfølgelig også link til Emil nede i beskrivelsen. Hop ind og tjek ham ud. Emil han er en super flink gut, så altså han fortjener også lige et sub. Gør han ikke det? Jeg tror jeg nok lige han gør. Og jeg kan endelig tage min spand af, eller nej, videoen er ikke slut. Men tak fordi I så med i hvert fald. Og så ses vi igen i næste video. Hej.